Hej, og velkommen til Jagten på det Pigua. Så er vi ude på søen igen. Jeg har ikke været her i 14 dage, men nu er vi lige her, og der ser vi, kan fange nogle fisk igen. I dag har vi lidt udfordring, for i dag har jeg glemt vores net. Så, og jeg har tænkt mig at fiske topwater, som jeg har gjort de sidste par gange. Og det er det ikke godt, at ikke har et net med. Men det har vi ikke. Så den udfordring, den må vi jo bare leve med. I dag har jeg tænkt mig at starte i det område, hvor vi plejer at få fisk. Og har lidt forskellige ting, vi skal prøve. Men jeg har selvfølgelig også fået en ny Savage Gear Reaction Frog i den rigtige størrelse. Så den vil vi prøve. Så vi afmonterer den lille, som vi satte på sidste gang, hvor gælden spiste benene på os anden. Og så skifter vi den ud til en i den rigtige størrelse. Så må vi se. Det er jo blevet lidt mere efterår nu, så det kan jo være, at topwaterperioden er forbi. Men vi vil nu alligevel give det et shot. Og som sagt, hvis vi fanger noget, så har vi travlt, fordi vi har intet net med. Så så skal vi bare skynde os med at få fisken i land. Så det bliver lidt spændende at se. Så følg med her og se, hvordan det går. Vi skærer der inden før vi går ind, så. Det var nogle to frøen i hvert fald der. Yes! Nej, den slap. Det stod en fisk der. Men den svømmede imod, så jeg nåede slet ikke at lave modhug. Øvbøv! Godt så. Det var vi selvfølgelig slet ikke forberedt på. Nu driver vi væk også. Øvbøv, I må køre os lidt op, ikke? Nej, vi havde den igen. Godt så, nu skifter vi altså til... Hvad gør vi? Jeg ved ikke, om jeg skal skifte til Peter og sætte på, eller om jeg skal bare blive ved med frøen. Jeg fortsætter lidt med frøene nu. Nu har jeg haft den på to gange. Den sidste gang her, så var den nok faktisk på. Så topwater-sæsonen er ikke slut endnu. Men vi driver vanvittigt meget nu. Jeg tror simpelthen, jeg vælger at padle ind til kanten her. Se om jeg kan sætte mig fast et eller andet sted. Så giver vi den et par kast den vej. Jeg vil lige vise lidt. Det kan være, de står her alle sammen, så. Over på den her side. 100. Yes, så var det bid på topwater, og vi fik den lige ud. Skal vi bare holde den fast her lidt, den er godt nok sur.
Den er 55 cm, kan jeg måle nu, når jeg alligevel holder den fast her. Og det er bare fart på den. Den gider ikke kun at kigge blive fanget. Og den tog rigtig tæt på. Fed fangst, fed kamp. 55 cm. Nu skal jeg bare lige have lov at holde op lidt, ven. Så vi kan vise dig frem for kamera. Ah! Det gider den ikke. Den gider ikke åbne til gældegreb. Jo, nu kom. Sådan. En lille rejsegæde, kan man sige, fra Kravhede. 55 cm. En lille hisseprop, det godt kan lide frøer. Tak for kampen. Så smutter den igen. Yes! Fedest! Fed kamp. Lynhurtigt. Super take, og jeg må bare hurtigt få den op, fordi den ville have sluppet den der. Okay. Kan jeg vide, om det er den samme, eller om det er en bror eller en søster, der står herovre så? Det vil vi lige undersøge lidt nærmere. Oj, oj, oj. Yes. Fantastico. Ej, den var på igen. Jeg glemte igen at vente til at mærke fisk. Han er der stadigvæk. Jeg havde ham mellem benene. Nej! Fedeste angreb nogensinde, mand. God damn it. Godt så. Så har vi i hvert fald mistet ham. Nu er vi i hvert fald helt sikker på, at han dør ikke mere. Han må op og løbe på mine ben. God damn it. Frøene fucked up, der ligner lort. I skal lige nødt til at kigge på, hvad der skete her. Og den er forklemt. Sæt ben så. Godt så. Fantastisk fight. Men geden vandt. Pokker så også. Ej, nej, fordi hold op, den angreb voldsomt der. Det var ikke et stort en, det var sådan en halvanden kilos måske, ikke? Standard. 55-60 cm, som det nu er her i Kravheder. Men sikken et angreb. Ja, ja. Hvorfor ikke? Nu er der noget bagefter. Ja, det var et eller andet efter der. Nej, den slap igen. Godt så. Så er vi kæmper os ind i land. Skete ikke rigtig mere. Men vi havde en fantastisk kamp med den gæde, som landede på vores lår der med vores ben. Så ja. Der findes kun én ting tilbage at sige, og det er tak fordi at I kiggede med og knæk og bræk det ud. Vi ses. Dette lande jæger ind i vesten derovre, det skal vi fange nu. Oh, de rulla, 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 de rulla,
Hola, hola, hola.